Hvis du arbejder med marketing i en B2B virksomhed, så skal du kunne svare på de her 3 helt centrale spørgsmål. Du skal kunne svare på, hvilke tilbud vi har ude, som vi regner med at lukke i det her kvartal. Derudover skal du kunne svare på, hvilke dialoger vi har i gang, som vi regner med at kunne lukke i næste kvartal. Og til sidst, så skal du kunne svare på, hvilke target accounts, altså helt konkrete virksomhedsnavne, arbejder vi fælles på at få skabt en dialog med mellem salg og marketing. Hvis ikke du kan svare på de her 3 helt centrale spørgsmål, så har du ingen mulighed for at svare på, om du skal bruge mere eller mindre budget, om du er på de rigtige kanaler eller de forkerte. Og du har heller ikke nogen mulighed for at svare på, om det er godt eller skidt, det marketing du laver. Og til sidst, så giver det også bare en rigtig dårlig dialog mellem salg og marketing, fordi vi taler forbi hinanden. I salg snakker vi konkrete virksomheder, konkrete kontaktpersoner, og den dialog vi har der. Hvor hvis ikke vi kan gøre det samme i marketing, så taler vi forbi hinanden. Hvis du ikke kan svare på de her 3 spørgsmål, eller hvis du bare har svært ved at bevise dit værd i marketing, så synes jeg, vi skal tage helt uforpligtende en halv time, hvor vi snakker sammen om, hvad gør I i dag, og hvad kunne I eventuelt gøre anderledes. Uanset om jeg hører fra dig eller ej, så håber jeg, at du får en helt fantastisk dag.